Så for helvede, så er vi sgu til Nordic Car Show. Copenhagen Gaming Weeks. Damn son. Fuck, det er stort det her. Hvad har de? Vil lige ind og kigge på det? De har vintage. Bruno eller hvad? Der er nok lidt mere illustration også derovre. Ja. Er det mere de gamle der? Får du den tomme her? Ja. Der er ikke nogen ark, nej. Jo. En side skal også bruge noget growlet, men så tager den ene side med growlet, men så den anden med ark. Jeg tror, jeg har Polyworth fra BC2 her. Men det, jeg tror også, det er den eneste, jeg har så i Hollow. Men der er mange BC2 her. Ja, der er mange. Jeg tror godt, man kan samle et sæt her. Hvad var det, den her? Det var nye og reverse. Pokeballs. Okay. Jeg vil bare lige gå under og kigge lidt, eller hvad? Det skulle være med primært. Ikke... Jeg ved det sgu ikke. Prodigy, ikke det noget? Jo, ja, han er der. Hvad er det? Fodboldkort? Jo, fodboldkort. Har du nogle slaps derovre, eller hvad? Ja, det er slaps. Når vi snakker om Earthbound. Nå ja, når vi snakker om solen, ja. Jeg kan se, at han har pallegan, men den er godt nok graded, så jeg vil hellere tage aften raw jo, men... Ja. Så det er ikke noget at bare købe den, og så bare crack den åben. Nej, det er lidt det. det. Greyhead Pikachu. Hvad? Greyhead Pikachu. Nå. Ja, det går alligevel fedt. 12.000. De har tech team derovre. 700 kroner. Det var ham, jeg snakkede om Matt Masters på Ægtebos. Han gik lidt over. Ja, han stod lige ved siden af dig. Nå, jeg så det ikke. Jeg tror ikke, han har stand i dag. Nå, det kan være, at han bare går rundt og kigger, hvad de har. Like 15,000 trade. Dark Vaporeon. Det er heller. Åbne en af dem der med Gengar i stedet for. Men der fik jeg så ikke Gengaren. Jeg fik, jeg tror det var Sylveon eller noget. Hvad er det, Mystery Boxes eller hvad? Jeg tror, det var sådan en, jeg båd på auktionen. Den ligner ikke sådan der, men det var sådan noget... 1 ud af 6. Hold da en boosterpakke. Køb 2. 2 for 1600. Ja. Det er billigt. Det værste er, at vi har kun kigget på 2-3 båder nu. Ja, det
Og der er stadig masser at se nu. Hold til planen og holde fokus. Ja, det er ikke så meget. Ja, jeg skulle heller ikke. Fodboldkort. Hvad giver han sat pris på dem alle sammen? Nej, men jeg tror måske... Nej, vi skal spørge måske, eller hvad? Ja, det tror jeg. Altså, det er det, jeg siger. Altså, jeg synes virkelig, at Beckett er bare så meget pænere end PSA. Jeg synes næsten, det er synd, at de tager med på PSA. Ja. Ja, og når man snakker om Sealed... Ja, Sealed. Shining Gyarados. Ja, det er sgu vildt. Og den der Shining Gyarados der, den er også bare fed. Men de der Poncho på... Poncho Pikachu, der er de også fede. Skulle der Charizard? 400? Det er faktisk billigt for en Charizard. Og det er det. Og det er 9 han der. Hvad har de der? What the fuck? Der er nogle kort, jeg ikke har set. Nå, condition, så kan du se det her. 9 mint. Jeg har fået en mit. Hvad? Er det den, du skulle have, eller hvad? Det er den, jeg skal have, ja. Men den er plate/live plate, Ja. så der er sikkert hvide pletter. Ja. Men det er alligevel billigt, 300 For kroner. mig er det vigtigt, at det bare ser godt ud. Ja, ikke godt? Det var den, der gør. Hvad sker der derovre? Hvad fanden? Nej, det er... Ja, Kelser, de er her også. Jeg ser den der Arcanine der. Ja. Den er da fed, den der. Den ser egentlig fint ud på fronten, men der er bagsiden. Så. Jeg kommer ikke til at grade den. Ja, til samling. Og det er måske selve hollowen, eller hvad? Det er lidt... Bare tage lyd. Jeg har også noget lidt bedre lys her. Op. Jeg vil lige se, hvad de har herovre. Ej, så har de 100. Lige 4 lige meget. Jeg mangler også sådan en EV Evolutions, nemlig... Ja. Forskellige Evolutions. Wait, what? 1.650. Så hvis jeg kan hjælpe med noget, ikke? Jo, tak. De har der mange ting her. Ja. Der er også de der to herovre. Fordi altså, min konto ligger på... Kan du huske den der Recovery, jeg snakker om? Jeg har den lige der. Nå, det er Fra promokortet. Ja. 10 til 8, eller 10 til 9, 6. Er alligevel fed. De har ikke... De har en view. V-Star fra... V-Max. Det er det. Det kan dog godt være, Og de har break-kort. fordi det er bare choice at stå. Nogle EX og Venus og EX. Det bliver da spændende at se, om vi finder en af de der mega, Charizard UPC'er der. Nå, ja. Jeg har ikke set nogen af dem endnu. Ja, det kan jo komme tilbage hertil, men se resten. Ja. Jeg tror faktisk, de har mange fine, som er godt. Ja, og måske lige købt derovre. Sil. Helt i hjørnet derovre. Hvad ser du? Nå, Ja, en masse Sil. Jeg tror faktisk, jeg kan se UPC derovre. kan du det? Ja, altså, det ligner sådan lidt den der form der.
Hvor får de lige at have en med styrke i klasse? Ja, det må man skulle sige. Så har vi den næste vinder, som blev nummer 91. 91, yes. Til Flosen. Var der ikke en video efter? Det var ikke sådan en bestemt en. 130. Så har vi den næste. Ja, skal vi lige koncentrere, eller hvad? Men er det corona? Eller hvad? Det er ikke godt, det er så til det er rigtig meget selv. Grim. Journey Together. 3, 2, 1, højre. Det er så sygt. Det er så sindssygt. 22.500. Det er hurtigt fik den grade, den der tøvs. Ja. De har lige min smag her. Hvad? 75.000 for plasmastormen. Holy shit, man. 175. Ej, det er lige palgjern, men igen, den er grade. Yes. Jeg tror, du skal så kigge i mapperne, hvis du skal finde den. For her har de jo bare kun slaps. Og de er mapper derovre, hvis det er. Du bare gå derover. Jeg skulle næsten lige kunne skrive listen. Arkenheim der. Det er nok en god idé. Jeg mangler også at kunne den her. Er der noget, I har fundet, I er interesseret i? Nå nej, den har jeg købt ved en anden båd, det her. Nå, okay. Fair nok. Jeg går bare rundt og holder den. Jeg ved ikke lige, hvor fanden jeg skal putte den. Du har ikke en mappe mere, eller hvad? Nej. Fuck. Mangler du en toploader? Har du en? Det har jeg ikke. Jeg har da også en, hvis det er. Jeg har altså ikke ekstra steps mere. Nå. Ja, det så godt over. Hvordan er du? Perfekt, du. Jeg kunne med skarpe meget lidt op, det her. Jeg er ret sikker på, at det hele er sat efter pris. Okay. Så det er ikke sorteret efter sæt. Okay. Bestemt sæt, jeg er i gang med. Ja, primært... Det er så lidt forskelligt. Lidt forskelligt, okay. Ja. Jeg Vi har meget forskelligt, kan man sige. Jeg samler mest på kort, som hænger sammen med de der lige vis, der er fra Transcendent. Palgia, Guillotine og alt det. Vi er lidt oppe i pris, altså. Og Så det er nok mere, det er mappen der. Vi har også, jeg ved ikke, hvis man er interesseret i One Piece, så er det flere One Piece kort længere derhen. Det er du ikke. Jeg går lige ind og kigger. I har da også Dragon Ball. Ja, vi har også noget promo her. Vi har også de her tins, hvis det er noget, der frister. Der er meget, der frister. Nej, det er godt. Det er vi glade for. Når man samler på alt muligt, fra Pokémon til Yu-Gi-Oh! Og Digimon, og jeg ved ikke hvad, så... Vi har Dragon Ball. Og Dragon Ball også, altså. Vi har også de her sådan lidt specielle mapper der. Vi har 3 versioner af dem. Ja. Så vidt jeg har forstået, så er det sådan, når de har kommet ud med et nyt sæt, så laver de sådan en mappe. Altså Ultraverse, så vidt jeg kan forstå. Det er også meget nyt for os. Det er meget populært i Asien. Ikke så kendt her i I dem? Nej. Ja. Selvom alle ved, hvem alle kender Dragon Ball. Jamen, det er jo lige det. Jeg tror det her også, det er
Det er så fra et andet sæt her. Okay. Det er sådan meget til sådan, like... Det er et sjovt idé. Det er sådan, like... Vil du have bare en collection af nogle fucking pæne kort? Så lige har de det. lavet sådan en produkt der. Men det er jo meget fedt. Jeg synes faktisk, de er ret pæne. Altså, de gør lidt ud af dem. Rent visuelt. Hvis du er Dragon Ball fan, så tror jeg... Jeg er fan af lidt af hvert. Ja. Det er det, der er problemet. Så, Ja, så må man lige tænke over, hvad så må vi lige tænke over, hvad fanden... Ja. De har jo Digimon. Load job. Sidste bakke. Kan vi huske det? Jeg har en boks derhjemme, jeg har rundt på. 110. Men de har sagt, at de vil lave reprinten. 110. Ja, men de laver, fordi der var fejl jo Og vi 110. i boksen. Der bliver spekuleret. Jamen, jeg vil godt være interesseret i den her, men også den der Flavion V også. Teksten, Flavion V? Ja. som de laver op nu. Så jeg ved ikke, hvordan de laver. De bare laver dem sammen, men de laver også forskel. De har også Ja, det synes det. Jeg ser ikke hvorfor ikke. Jeg dobbelttjekker lige. Det er bare i orden. 1.100 for det. Fedt. Jeg tænkte det nok. Jeg synes også, det er fedt. Ja. Og man har jo set så mange videoer med, hvor de siger, giv mig 200 kroner i stedet for. Ja. Jeg synes også, det var sgu et. Jeg tager bare lige et billede her. Ja. Så er der noget Takuma her. Nej, det gør det. Cards Collectibles Center. Lige præcis. Nå, Ja, det er så godt. nej, det er også Ja. Mega Cherry Saddle. 1500. Den tror jeg snupper, du. Hvad? Hvad siger du? Ej, rolig. Hvad så? Det er som knækbrød, det her. Er det som knækbrød? Knækbrød. Ikke knækbrød. Jeg sagde også knækbrød. Er der bare godt, eller hvad? Nej. Ja, fint. Hvad synes du om de første dag her på Gaming Week? Jeg har brugt mange penge. Du har brugt mange penge. Og var det, der sagde i bilen, hey, vi venter lige til vi har set det hele. Sådan, nej. Jeg går ind og brugt mange penge med det samme. Nå. Folk de begynder også at tage hjem af, jo. Det var så første dag. 2 dage nu til Gaming Week. Så for helvede du. Ser vi lige noget tv her. Og så er vi sgu ude i Bella Sky Hotel simpelthen. Kæft, det går langt ned. Hvad fik du købt? lidt for meget. Lidt for meget? Skal jeg lige stille, eller? Må du da gerne. Jeg fik købt de 4 Gold Stars her fra Crown Zenith. Rigtig fint Arceus V fuldart Leafeon V-Star. Og så et par EX'er fra XY Evolutions. De er fede. Og jeg ved faktisk ikke, om den er fra XY Evolutions. Nej, det er den faktisk ikke engang.
83, det må være... Ja. Hvad fanden er det så? Det må være noget andet. Et Alakazam. 3 stykker illustration hver, altså en special illustration hver fra 151. Ja. Jeg mangler lige... Nu mangler jeg jo så Bulbasaur, Charizard og så Wartortle. Og så lige Flareon V. Og så Mewtwo V-Star fra Mewtwo's vinkel af. Damn son. Yes, sir. Very nice. Jamen, Pokémon Hunting, dag 1 på Gaming Week. Og jeg fik sgu selv også købt en hel masse Jungle og Fossil, men det gider jeg sgu ikke vise. Jeg tror bare, jeg slutter den her. Så ses vi i morgen til dag 1. Eller dag 2. Kommando. Ikke gå derude. For helvede, ja. Det er så dag 2 fra Gaming Week. Og det sneer ret meget. Men hold kæft, mand. Eller sneer. Der er bare meget sne ude for parkeringspladsen. Men der falder ikke noget sne. Men hold kæft, mand, hvor højt er vi lige. Vi fandt i hvert fald ud af, at der er ting, som ikke er så gode i det her hotel her. Du kan lige vise den ind. Hvis du bare lige viser det over... Ja, men... Ja, hvad så? For helvede, jeg skal da lige ind og kigge, hvordan du skider, du. Hvad så? For helvede, mand. Du fik en god skider, så. Hvad? Ja. Fint badekar og så videre. Udluftning, det virker ikke. Nej, der er en, der blev stoppet dernede. Hvorhen? Oh shit. Forsikring, Marker. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan zoome ind. Skal du med til noget cardio? Hvor er det? De er faktisk lige derovre. Så, efter ham. Og de har blinker det hele på. Er det den bil, der holdt til noget cardio? Er det det? Jamen, der holdt jo også en. Jeg ved ikke, om de lige skulle Men det fange ligner faktisk den jo. en. Jeg ved ikke, om de lige skulle fange en på vej hen. Det er sgu noget pis for helvede. Det er også et pis hotel, mand. Knapperne, de vælter ud af væggen, og jeg ved ikke hvad. Nå ja, for helvede, vi skal sgu da afsted. Vi skal ned og kigge på flere boder. Vi ses dernede. Og sådan er det, når man venter ud til Gaming Week. Der er fandme mange. Ja, der er mange. Cardio med det samme, eller hvad? Ja, det kan vi vel godt, tænker jeg. Vi lærer som flyer med. Program highlights. Okay, fredag. Board games. Jeg går rundt uden at åbne. Jeg åbner et eller andet. Skal vi åbne fodbold? Jamen, vi kan da godt åbne nogle packs, tænker jeg. Vi kan lige lave sådan en pack battle. Og så lige se den, der får det bedste. Ja, men det er ude i Tarvit, altså ude i, hvad hedder det, det er ude ved det der food market udtog.
benzin nu. Prøv at se den der skyld derovre. Ja, hvad så? Vi er 2 af hele vejen derude. Den er... Og det er Magic? Fordi der er... Det er Yu-Gi-Oh, er det ikke det? Nej, det var Magic. Ja, jeg tror det hele det er Magic. Det er der ikke. Jeg kan huske, hvad det er. Ja, er der ikke. Jeg har faktisk ikke... Den eneste bod, jeg har set Yu-Gi-Oh! Ved det over ved den, der vi sidst var. Jeg tror, det var herovre eller et andet sted. Det der er de enkelte pakker. Hvorhen? Skal vi lige pack battle? Hvor fanden tager du bare booster packs? Eller det er tomt. Så er der noget vildlykke. Jo. Så skal det være. Der er 100 kroner for en runde for one, det er ret billigt. Jeg mangler faktisk kort på 151, så det skal vi bare have åbnet. Tager vi, skal vi sige 2 pakker hver er det samme? Hvad tager vi? 2 pakker hver er det samme, og så skal det undvære, fordi jeg tror altså, det er altså gode priser på dem. Ja, 2 pakker er de samme, ja. Men vi kan lige se først. Så må man lade indhold. Skud op. Hey! Vi tænker, vi kører noget pack battle. Ja. Så... De er god start på dagen. Ja, for Så er vi i satan. gang. Så er vi i gang. Lige for at have god stemning. Ja, en god måde at blive uvenner på til at Ja, lige starte med. præcis. Ja, tak. Så får I jo også 4 lodder. Ja. Okay. Så hvis I følger med ind på vores Facebook-side, så i morgen 16-tiden trækker vi lodder om vinderen af første, anden og tredje præmien her. Okay. Man behøver ikke være her. Vi gør det på Facebook. Ja. Og hvis du så er vinderen, så tager du selvfølgelig kontakt til os. Så viser man lige det nummer, vi... Når det står... Ja, der står et nummer på, og vi trækker et nummer, og så Okay. sender vi indhold. Hey. Kører det? Ja. Det finder vi ud af. Ja. Så er vi i gang, du. Så er du bare klar til pack battle. Ja, for sat også. Vi har lige købt 4 pakker Scarlet og Violet 151 booster packs, og dem skal vi åbne, så vi laver pack battle lige nu. Ja, jeg tænker, du starter bare. Og så ser vi lige, hvad du får. Jeg kan faktisk ikke huske tricket. Er det 3? Nej, det er bare 1. Det er bare 1. Fra Scarlet og Violet op, så er det bare 1. Ja. Så for satan. Hey! Fire Energy, og det er hollow. Altså, Det er et tegn måske. Det kan være, der kommer en Charizard. Så vi gemmer lige den her i hvert fald. Jeg skal også lige selv huske på, hvad jeg mangler her. Jeg mangler Graveler i hvert fald. Starter, jeg tror, jeg mangler... Jeg kan se et eller andet. Jeg mangler faktisk Starter, tror jeg. Jeg kan se et eller andet. Gør du det? Men man kan blive trolled, det er det. Jamen det er det, altså alle har jo hollow i sig. Rapidash. Pidgeot. Det er en hollow, og en hollow Ja, jeg mangler sgu da Waterwheel også. Og... Jeg mangler Gengar. En hollow Gengar. Men Jamen, det er det, vi gør, altså. så er det min tur. Nu må lige se, hvad fanden jeg får. Fuck, jeg er virkelig lort til at åbne de her packs her. Åben fra toppen af, hvis der er. Og det er jo bunden der her. Ja. Plejer normalt at gøre sådan her. Og så gør jeg sådan der. Så kan du lige prøve at se, om vi får nogle lodder der, fordi det kunne være fedt, hvis vi lige kommer i... Jamen det skal siges, fordi vi købte 4 pakker, så fik vi 4 lodder, og så afgør de i morgen, hvem der vinder, og så siger de vores tal op her. Jeg kan se, at førstepladsen vinder en Evolving Skies Booster Box, og det har jo været 20.000 kroner bare lige der. Andenpladsen får en Silver Tempest, og tredjepladsen får en det er Phantasmal Flames Booster Box. Sindssygt. Ja. Sindssygt. Det var... Hvad var det? Det er bare en til fronten. Yes. Jamen, vi starter ud med en Leaf Energy. En Koffing. En Tangela. En Grimer. Psyduck. Nidoqueen. Victory Bell. Big Air Balloon. Og den første reverse, Geodude. Så har vi en reverse Paras.
Nej. Jeg fik et eller andet. Ej, den EX. Fuck dig. Jeg fik Fuck dig. Blastoise. Ej, jeg mangler faktisk den der. Mangler no du way. Jeg mangler den der. Mangler du den? Jamen, jeg mangler jo både Blastoise og War Turtle, jo. Vent lige, lad mig lige dobbelt-check, fordi jeg tror faktisk ikke, jeg mangler den. Ej, fuck dig. Vent lige. Fuck, man. Hvis jeg ikke mangler den, så kan du bare få den, hvis der er. Ja. Så jeg står på et punkt. Shit. Har du sleeves eller toploaders eller sådan? Jeg har den faktisk. Har du det? Ja. Jeg mangler de store big hitters. Jeg mangler faktisk Charizarden. Ja. Så jeg har faktisk ikke brug for den her. Så hvis det er, så kan du bare få den. Tak. Værsgo du. Nu synes jeg næsten, du skal starte. Jamen, så starter jeg igen. Det kunne være virkelig fedt, hvis jeg bare lige fik den der Charizard, der jeg manglede. Det er da sygt, hvis du gør det. Og vi starter ud med en, hvad det hedder, det er metal, steel, steel energy. Farfetch. Nej, det er muligt. Old Amber. Pidgeotto. En Magmar. En Graveler. Hey, den mangler også. Mangler du den? Ja. Hvad hedder det? Protective Goggles. Arcanine. Nej, ja. Mangler du den? Nej, ja. Reverse Dugtrio. Reverse Flareon. Nice. Der er den igen. mener du fucking det, de dumme svin? Alakazam EX. Hvad fuck, man? Hey, 2 hits i 2, hvad var det? 2 pakker, mand. I 2 pakker fra 151. Sygt, man. Mangler du den her? Nej, ja, men. Jeg tror faktisk også, jeg har den. Jeg har både promoen, tror jeg også. Det var den her så. Ej, jeg mangler faktisk den her. Det var det. Jeg har den ikke. Fuck, hvor nice. Nej. Please sig det bare. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, please sig det bare hollow foilen. Er det ikke det? Jeg tror, det er hollow foilen. Så du et eller andet? Et eller andet. Men det, igen, det er bare glimmer, så det kunne sagtens være den der. Så Det kan, ja, det er det jo. Water, Spearow, Feldsprout, Magikarp, Oddish, Ricket Band, Nidorino, Executor. Den glemmer meget, synes jeg. Den Så. glemmer rigtig meget, faktisk. Men det kan være, at den er godt noget. Poliwag. Nej. Jo, Vileplume mangler også. Vileplume Hollow. Ja. Jeg mangler også Vileplume. Fuck dig. Jamen, jeg tror, det er bare mig, der kører med bilen hjemme, så der bliver du her. Så er nøglerne. Den tager sgu bare nøglerne, du. Kan lige låne en sleeve? Jo. Fuck mig, hvor fanden har jeg ikke taget min egen sleeve med? Og det har en reserve. Så for satan, du. Nå ja, den her. Det mangler du ikke, hva'? Jo. Må bare få. Perfekt, så hele første side færdig. Så for satan, du. Det der Pokémon community der, man skal bare hjælpe hinanden. Det er det. Jamen, så har vi fået åbnet nogle goodie bags. Det er en eller anden en blanding af en gris og en løve, eller fanden det her. Jeg ved ikke, hvad en lemur eller fuck det er. Ja. Det ved jeg sgu ikke helt. Mountain Lion. Så det er faktisk fedt, for jeg har rigtig mange sådan sleeves til decks. Jeg samler egentlig bare på dem nærmest. Jamen, jeg har også masser af dem. Det er sådan lidt forskelligt. Dumbo, promo. Ja, promo, jeg ved sgu ikke. Jeg ved det heller ikke. Det er Lorcana i hvert fald. Ja, jeg ved ikke, om jeg har lyst Så til det er fra Disney, ja. Men low-key. Trade dem her ind, jo. Altså, jeg ved ikke, hvad sådan noget her det er værd. Jeg ved det heller ikke. Low-key, brug det til at trade ind. Jeg ved ikke, ja.
Det er sgu ikke så meget styr på. Vi må lige se. Men det er nok lidt mere styr på. Er det pack battle igen, eller hvad? Nej, det tager jeg ikke. 25-26. Ja, men vi fik jo lige åbnet booster packs fra de her goodie bags her. Vi fik en del booster packs og toploaders. Og så fik jeg faktisk et promokort. Fik Yvelta Mega Evolution Stamp. Og så fik jeg faktisk et kort, som jeg synes var sjovt. Jeg fik Jasmin fra Disney, ja. Og hvad er chancen for, at jeg får den, mand? Jeg hedder selv Jasmin. Så, ja. Fuld art. Hops, Mulu. Let's go, den har allerede i forvejen. Ja tak. Sådan. Hvad sker der? Du er brandvarm. Det er nu, jeg får dem alle sammen. Ja. Jeg kan ikke slise med, gjorde vi ikke det? Hvad? Jeg kan ikke slise med fra goodiebagen, gjorde vi Nej, vi fik kun toploaders. Så vi skal have købt nogle flis, hvis der er. Ja. Men de sælger også nogle flis et eller andet sted her. Hey, Clefairy EX. Nice. Smak. Det er sgu et nice hit. Om og en med hits. Og en Hollow Toxtricity. Fuck, man. De her packs her, det går sgu ikke godt for mig i hvert fald. Smak. Basic. Jeg kan se. Nej. Wait, what? Jeg tabte den på gulvet. Og så fik du et hit. Og jeg Men tabte hvad? den på gulvet. Undamaged. Det gik. Hvad fuck? Jeg kan godt lide at gøre. Du tabte din kort, han fik et hit. Jeg fik en illustration med at tage på den på gulvet. Hvor er det fucking pinligt, mand. Jeg har også lige fået en illustration der. Gjorde du det? Nej. Jeg fik en Rotom EX. Fuck. Min box, den er fyldt med hits, man. What the fuck sker der? Jeg fik en Rotom EX. Jeg tror faktisk, jeg har den her. Men jeg er ikke sikker. What the fuck? Jamen, hvad er det så? Er det en special illustration rare, når det er... Nu står der ikke nede i bunden. Fordi der står ikke noget EX, men der står 2 stjerner. Så står der nede i bunden. 2 stjerner, så det er jo en special illustration rare. Det tror jeg også, det er. Damn, son. Må jeg lige se den der? LS, ja. Lieutenant Surge, Bargain. What the fuck? Nej, endnu en illustration rare. Oh my god. Shit, man. Shockhole, jeg tror ikke, jeg har den her endnu. Illustration rare. Jeg tror faktisk også, jeg mangler den her. Hvad var det? Dugong? Ja. Oh my god. Dugong, illustration rare. Hvad fuck sker der fra min box, man? Så fik jeg kilowatt. Oh my god. Hvad fuck sker der for hans box? Så får jeg kraftet med den her, ikke? Det er jo bedre, jo. Jo, og så prøv lige at vise den du fik, ikke? Så får han kraftet med en mere, mand. Endnu et hit. What the fuck? Hvad fuck sker der? Hvad filan? Copper Jar... Military Reverse... En Volcarian EX. Nice. Swallow Reverse. Stevens Metagross EX. Nice. Very nice. Oh my god, jeg har ikke fået noget. En Hollow Lunatone. Fuck, den var virkelig død, den her. Oh my god, så får han... Shit, man. Jeg forstår ikke, hvordan... shit. Prøv lige... Første pakke jeg hjælper med at åbne til ham. Første pakke, han hjælper. Oh my god, men så får han kraften med... Jeg tror faktisk, jeg har det der. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, jeg mangler det der kort. Til min Mega Evolution Master Set. Første pakke, han åbner for mig, og så får han den der. Og alle de pakker, jeg har åbnet, det har bare været hollows.
og så 2 EX'er. Skal vi battle eller hvad? Det kan man da. Dem her? Ja. Jeg kan godt bruge den på det der TCG-spil der. Jeg vil godt bruge den. Og så er det. Tak. Værsgo du. Ja. Bom, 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 bom. Nå, vi kommer ud til Fanta igen nu. Hvor Nicky er der? Ja. Okay. Nej, ikke noget svært. Jeg troede, det var sådan noget nørdet. Jeg kan få et billede på mig. Det er så fint. Skal du have det, eller hvad? Den anden har levet. Skal jeg bare tage det her for jer? Okay. Men in Black eller Higher Legends? En filmklassiker nogensinde. Nej, det er ikke. Den er ikke så tidsløs som den anden. Den er langt fra. Shaun of the Dead er også legendarisk og kultstatus. Men jeg tror bare, at den anden har mere reach. Men Jeg prøvede at se Cityskolen, så Shaun of the Dead. Jeg prøvede at se Scary Movie. Jamen, det var simpelthen, hvad er det, dag 2. Dag 2 af Gaming Week i København. Vi har fået købt en masse ind. Lidt for meget. Faktisk så meget, at jeg blev nødt til at ringe til min bank og sige, hey, kan I ikke lige låse min konto op igen? Den er altså ikke blevet hacket, det var mig, der brugte mange penge. Derude er vi. Så ja, der blev brugt mange penge. Ellers første tur til et cardio. Wrong, man, altså. Mand. Det er bare sådan sygt clickbait. Bankkonto bliver spærret. Nej, du ved, når det er Cardio 2026, bankkonto bliver spærret. Nej, et eller andet. Lav lige sådan en thumbnail der. Ja, sådan en kæmpe clickbait. Eller? Ja. Mewtwo viste der. Jeg vidste slet ikke, men jeg viste den i går. Den, købte den i dag? Nej, jeg købte den i går, den her jo. Nej, ja, i går, ja. Ja. Det vil jeg også mene. Men de 4 her har jeg købt i hvert fald i dag. Blandt andet Bulbasaur Illustration Bear fra 151 og Charizard EX Illustration Bear. Det er fedt. Special Illustration Bear i hvert fald. Og så er der sådan nogle andre sådan promokort i hvert fald. De er mega nice. Og for der hvor alle pengene ligger. En Sun and Moon base set ETB. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, for det er så akryl, sådan helt... hvorfor han er sådan lidt skæv i det? Hvorfor? Det er også bare... Ej, det er helt beskidt jo. Eller slidt. Ej, den er bare slidt. Shit, man, de behandler det ikke ordentligt. Eller også skal den bare sådan der, det ved jeg sgu ikke. Ja, den er fed. Den er rigtig fed. Det jeg lige har lagt mærke til, det er, at de har jo faktisk sat prisskilt på selve ETB'en. Fuck. Har de det? Det har de sgu da. Den skal skrabes langsomt, eller også skal jeg slet ikke skrabe den af overhovedet. Ja, så bare lad være. Ja, ikke? Det bliver på... Det hænger jo så på folien, jo. Det er det. Fuck dem, mand. Så kan jeg lige vise jer, hvad jeg har købt. En Charizard guldkort, metalkort simpelthen. Mega clean, det var i fucking den dag. Ja, det var da godt. Så fik jeg lige købt Armored Mewtwo fra, jeg tror det var Twigo Mate. Og så fandt jeg faktisk nogle Yu-Gi-Oh kort. Random. Der var faktisk ikke så mange, der solgte de der Yu-Gi-Oh kort, der var på Nordic Card Show. Jeg gider ikke mere. Mand. Så er der sgu dag 3 til Gaming Week. Det er fucking smadret. Hvad med dig? Det var en fake Gengar. En fake Gengar? Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, den ser lidt fake ud. What? Den
se den på videoen, eller jeg skulle med flystøtten. Det er sgu ikke. Hvem er det, der sælger den? Nej, det var Marketplace. Jeg er ret ny i det her game, og min dreng har det kort, som hvad jeg lige kan se, der er lidt værd. Det er bare, jeg kan også se, at der er folk, der skriver, det er fake. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes også bare, at det ser lidt fake ud. Kan man se dem? Kan du se tekstur på den? Ikke rigtigt. Så er det måske fake. Ja. Nå. Lad være med at købe fake odds. Don't do it. Spar jeres penge. Spar jeres penge. Det burde vi også gøre. Lad være med at tage til guard shows. Lad være med at tage til guard shows. Mander. Nå, jamen, tænker vi skal have noget morgenmad eller et eller andet. Skal vi ikke det? Jo. Hvad er på en ellers? Jeg ved det sgu ikke, det var morgenmad først, og så finder vi sgu ud af det. Vi går vi med Travs. Jeg ved sgu ikke, jeg tror ikke, han kommer. Okay. Nej. Så burde han have været der i går, jo. Nej, men det kan godt være, at han ikke har tid i år. Det kan måske også være. Nå. Kæft, man ser flækket ud. Så for satan. Så er vi her igen. Gaming Week, dag 3. Hoho! Så kører vi fandme igen. Så kører vi fandme igen, ja. Fuck, det er fedt, mand. Oh ja. Nice, mange tak. Du får den billigt. Ej, er du ude efter en UPC igen, eller hvad? Som sealed. Sealed, ja. Ej. I'm low-key. 10,99 som sealed. Ja. Det er jo latterligt billigt. Og det er da dejligt med sådan en rabatkode der til 100 kroner. Nå, jamen... Mils, han spiller lige et eller andet spil herovre. Et eller andet nyt spil, tror jeg, der er. Yokarnes Blade hedder det. Ser i hvert fald fedt ud. Dun. Og så er vi her igen. Ha. Er det mere One Piece, vi skal have, eller hvad? Portguard Ace. Alt undtagen de her 3, der får 100%. Det søger jeg. Ja, lidt i hvert fald. 40%. Det er op til kollektor. Jeg kan godt have prøvet den der tøvstart fra Obsidian Flames. Obsidian Flames? Og så den der Shiny der fra Paldean Face der. Ja. Så kan sådan stå ved siden af hinanden, fordi jeg begge så den der krone på. Det er fucking fedt. Det kunne næsten også være noget, man kunne gå efter. Så må du jo kigge på. Goddag du! Halløjse. Så er vi her igen. Velkommen tilbage. Jo tak. Du har mange spændende kort. Jo tak, jo tak. Noget I på jagt efter? Altså det eneste, det er stadig for mig den der War Turtle fra 151 Illustration der, men den havde du jo solgt i går jo.
Det var Ivysaur'en, jeg har fået. Mener du det? Det har jeg lige fået. Ej, fuck. Mander. Jeg har kun set den én gang her til show, det var på japansk. Bare sådan lidt, hvor fanden er den? Jeg har været rundt her i morges, og jeg fandt den heller ikke. Nej. Så, men ja, jeg kan desværre ikke hjælpe den her gang, og jeg har set, du er også på morgenkaffe. Jeg har 3 stykker med, så... Vi kører hjem i dag nemlig, og det er sådan 3,5 times. Ja, for helvede. Jamen, ja, fun. Det er en dejlig tur, hører jeg. Ja. Men fik I købt noget godt i går så? Alt muligt. Alt muligt. Hvad er det bedste køb, I har lavet? Ja. Hvad er dit bedste køb? Det er jo enten guillotinerne, der lige havde reserveret i godsøjen her jo. I fredag, ja, i torsdag var det jo så. Ja. Ej, Arcanine. Blaine's Arcanine. Blaine's Arcanine, ja. Det er fordi, jeg samler på Arcanine nemlig, så den er lidt efter. Nu har jeg altså solgt den her, og du har den sikkert nok. Nej, den er reserveret eller hvad? Der er en, der har købt den. Jamen, jeg har den også, men jeg har den bare i dårlig stand. Ja, den er dårlig stand, men den er fed. Den er fedt kort. Det var bare, når du snakker om Arcanine. Ja. Jeg så en, der havde et... Hvor var det? Det var her i nærheden. Der havde et sindssygt Arcanine-kort på japansk, jeg ikke har set det som rigtig før. Damn. Ja. Du må have en god dag. Tak lige måde. Ja. Jeg ved, vi kommer tilbage, fordi der faktisk ved en Charizard fra Obsidian Flames også. Jeg overvejer at få den, og så den fra Paldean Face. Jeg synes, de passer sådan fint sammen. Ja. De ligner jo næsten også hinanden. Ja, det er det. Den er bare shiny den anden, jo ikke? Jo. Og så det står lidt anderledes. Det står sådan med hovedet til siden. Ja. Men det er en fed kombo. Det er mor og far. Nej, det er ikke Team Rocket. Hvad? På den her Raichu, der blev Team Rocket. Shit, ja. Hvorfor fanden er den ikke fossil, mand? 100 kroner, mand. Den fra Jungle er. Pidgeot. Men er den ikke god stand, det er det? Så ved man bare, at du er en Arcanine-fan. Du har en hel mappe, du. Den har jeg ikke. Den skal jeg have. Den har du ikke? Sådan er det. Jamen, Niels han køber simpelthen den der Arcanine der. Nå, det er sgu da en promo, det der. Ja, det er nok derfor. Det har jeg ikke engang set. Der er det slået herovre. Der er det slået. Oxbane. Fik du nogle lad, eller hvad? 159, det var ikke. Fik en? Er kun en lod, eller hvad? Fik 2. Og fik 2, okay. Sure. Så kan vi åbne dem. Så ved jeg ikke om... Så ser vi også lidt. Jamen, jeg tænker, det gør de vel. Det er på et tidspunkt. Det var sgu da ham der fra elevatoren, ja. Hey! Elevator buddy. Elevator buddy. We made it! That in Swedish cruise? Yeah, Swedish. What is that in Danish? Yes, that's 0.7. Much cheaper for you. Har du Waterturtle fra One by One? Det er ligesom i IKEA, man skal mappe igennem, før jeg kan. Det gør jeg gerne. Jeg har lige tænkt mig at købe det her først. Du skal være så velkommen. Er du på kort, kontant eller MobilePay? Jeg har ikke plantet en tid, så du får det bare verbalt. Den er nice, den der. Tak.
En lomme? Ja, jeg har fået et samarbejde med Rank Shields og fået designet lommer til deres design. Nej, tak. Ja, et hjem gratis ud af det. Nice. Det tager vi sgu da gerne. Det er limited edition. Limited edition. Ja, det. Og ellers kan man vinde det med box breaks. Ja. Ja, Så for satan du. så for satan. De skulle da fede dem her. Jeg skulle næsten lige, nu ved jeg ikke, om du har set Pokémon-serien, har du det? Ikke så meget endnu. Jeg er lidt i gang med det. Ja, det er afsnit med Fyrtårnet og Dragonite, der kommer gående over vandet. Det har jeg godt hørt det der. Ja, Det burde næsten have været 16 år. det kunne være meget til. Vi siger tak. Det gør det. Ellers har det været fint. Det synes jeg. Ja. Ja, stille og roligt. Stille og roligt. Det er meget hyggeligt. Jeg har lidt rester med, på det jeg havde tilbage Ja. fra i går. Og så er jeg bare med Nart og Kars på. Ja. Hvad med jer? I har haft det i dag, eller var I her også i går? Vi var her alle 3 dage. Okay. Alle 3 dage. Vi kører sidste dag, og så kører vi hjem også. Ja. Ja. Har det været godt? Ja. Det har været helt fantastisk. Fået købt en hel masse. Ja, fedt. Så. Jeg skal bare sige, at vi er ude i, at min bank er nødt til at ringe til mig og sige, at vi har altså spadet dit kort. Nej. Ja. Men det er altså, det er de lidt hyggelige med. Det synes jeg, jeg hører tit. Ja. Folk, der... Jamen, det er jo også fint, så står man, så kan have en flaske vand og en cookie, og så kortet spærrer. Jamen, det er... Så er nødt til at spørge, hvad har I gang i? Jamen, der er nogen, der trækker for de kort, det er både danske kroner og euro. Sådan, ja, kan I se, hvor jeg er henne måske? Er der ikke noget, der går igen, sådan Pokémon.dk, cards, sådan? Jamen, de, altså, ja, det er pisse irriterende. Jeg kan sige, at der er så meget privatkonto over, at de snærer min privathed. Men okay, fair nok, altså. Hvad er det for en bank, du har? Sydbank. Ja. Så det giver det til selv. Shit happens. Ja, ja. Det kan jo ske. Så er det godt, jeg er med. Ja, det er godt, du er med. Ellers er vi ikke kommet hjem. Ej, god jagt. Ja. Noget specifikt, de jagter? Egentlig ikke. Jo, de sidste 2 dage. Han gør i hvert fald. War Turtle Illustration der fra 151. Den har jeg desværre ikke. Næste båd. På Lost Origin i Tibeten der. Hvilken? Lost Origin i Tibeten. Lost Origin 1200, ja. Ja, men hvornår er den sat, cirka? Hvornår? Hvornår er prisen vurderet? I dag. I dag? De står til 1400 online. Okay. Så det er en rimelig skarp pris. Ja. Altså på danske shops. Jo, ja. Og de er pæne. Ja, det er det. Men det er til Sil, men... Der er ikke så mange tilbage af dem. Nej. Til den pris, som er det. Jeg har set en anden mund. Er det den sidste, vi har tilbage? Har du akryl til den så? Du har den der akryl der, ikke? Jo. Ja. Ellers har vi også et kun, hvis du Nej, jeg har ikke sådan noget. Jeg tror faktisk, vi har sat lidt priser nu, har vi ikke det? Så er det priser også Hjemme børn op fra, ja. Mit stage her, det var hjemme hos mig. Ja. Indtil min marker her, han valgte, at det var ikke sikkert. Så han tog faktisk det hele. Han åbner nemlig ikke sealed. Han åbner ikke sealed. Den eneste måde, det er, at det holdt det langt væk fra dig selv. Det startede hjemme hos ham, og så begyndte han lige så småt at åbne. Ja. Og sådan daglige ting. Det blev til sådan en daglig ting, så jeg var nødt til at konfiskere det. Ja, så nu holder jeg på det. Ja. Så det kan være, at du skal bare beholde det så. Jeg har lidt mere ryggrad, end han har. Når du køber det, ikke, så køb det med tanke om, det her det er til min side collection. Der skal stå pænt i dit skab. Og ærligt, hvis du køber akryl til dine ting, ikke også? Ja. Så åbner du den ikke, fordi så står der en akryl tom. Det er faktisk rigtigt nok, ja. Altså jeg åbnede, det er at købe noget Mega Evolution lige da det kom ud, nemlig jeg tænkte, det holder jeg sjældent for evigt. Og så kunne bare se, at prisen der bare dalede, fordi jeg købte den sådan, jeg tror jeg gav 2400, og så dalede ned til 1500, og tænkte jeg, er der nogen grund til, at jeg ikke lidt sjældent, eller hvad? De er jo så på vej op igen. Ja, det er det. Altså Pokémon, det falder selvfølgelig i perioder, ikke? Ja. Men i sidste ende, så ender du med et plus. Ja, altså, så jeg har åbnet 2 boosterbox med Mega Evolution og en ETB, og jeg har ikke fået en skid, så jeg tænkte, jeg tror bare, jeg dropper det sæt der, det tror jeg ikke, det her. Jeg har jo en YouTube, vi kan følge. Der snakker vi ofte om Pokémon investering Ja. og markedet, og hvad der Det er sker. Cocards, Cocards nemlig. Så selvfølgelig også på YouTube, så kan I følge med. Der har vi
Og så er vi ofte 2 personer, der snakker. Det er lidt hyggesnak. Ja. Men vi snakker som regel om markedet, Pokémon-markedet, Sealed, hvad siger, hvad falder. Så kom op. Nemlig. Nå. Go-karts. Den får jeg lige subscribe på senere, så. Noget venter-video, eller hvad er det? Hvorfor noget? Noget venter. Ja, vi er ikke så gode til video. Jeg har lige fået... Vi har hyret en ny manager her. Ja. Nå. Social media... Ja, hvad kalder man det? Kompetenceperson. Ja. Jeg er så dårlig til det. Når vi sidder her, så kan jeg ikke Sony-direktør. Ja. Jeg skulle lige finde en titel. Det er godt. Tak for det. Ja, god dag. Nå, så fik du da en Lost... Hvad var det? Lost Origin ETB? Lost Origin ETB og en Sun and Moon base set. Sun and Moon base set. Let's go. Og det bliver simpelthen sealed. Det bliver sealed, ja. Det bliver kommer aldrig sealed. til at åbne. Altså, Jo. jeg ved allerede nu er chancen for at få noget fedt i 2 ETB'er, den er lav. Så... Ellers så kan jeg jo lige komme hjem til dig, så kan jeg lige åbne den. Desværre du. Ingen War Turtle. Nej, han siger, vi skal rundt om. Only this one. The only one I need. Oh, you already took it out? Okay. I thought I could help you good, but yeah. It's already. You're welcome. Oh my god, my savior. Holy shit, dude. Der har du den. Er den i god stand? Is that a freak ride? Or? I think so. I don't know. Very cool. Ah, shit. Ja. Bare kom med den. Jeg kan multitask. Hold 2 energidrik samtidig med, at jeg filmer. Men det er da godt, vi fandt den båd så derovre. Jeg kan godt lide, han var bare sådan, hey, følg med, og vi står bare og kigger og tænker, hvad mener du? Ellers tak så. Det tog også kun 3 dage. Ja, 3. Så fik vi lige set Bytjep. Legenden, simpelthen. Bare en lang kø derovre. Jeg forstår ikke, hvorfor de holder i kø herovre. Jeg ved ikke lige, hvem det er. Det er sgu da Judex. Judex, han laver Minecraft-videoer, og jeg ved ikke hvad, Roblox også. Hvad satan, jeg vidste ikke, han var her. Så er Judex lige med derovre. Det er da fedt. De er jo fede, de her figurer her. Så får du sådan en figur der og et kort, tror jeg. Nice. Ser meget fedt ud. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på en Charizard, jo. Det er lige siden sidst, jeg gik i hvert fald. Så lige i hvert fald. Tager du Gardevoir i byt? Jeg tror ikke på, hvad det er for noget. Jeg kan ikke forestille mig, at du vil have den her bil. Det er meget nyere nemlig, så... Det er meget sådan Scarlet Violet op, du ved, så... Ja, det er fint. Så længe det bare ikke er det normale, det er jeg ikke interesseret i. Altså, de er helt basic. Ja, jeg tror nok, det er. Hvis det er aldert og sådan noget, så er det fint. Der er vist en fuldart, der er sådan. Hvad med fuldart trainer så også? De er jo meget billige, skal du vide. Det er sådan det eneste, jeg har. Jeg springer over. Du springer over. Hvad sagde du på trainers? Trainers, de er jo meget billige. Det er fuldstændig billigt. Jeg tager det til 90%. Ja.
Det kan godt kun noget prisen, når jeg tager gerne fuld af trailers. Ja. Der er mange, der spørger efter til master sets. Ja. Det er jo alt det, man trækker, som man ikke selv kommer til at bruge på. Så du kan bare trække ud. Du skal op på 600 kroner, så du trækker bare alt fuld af trailers. Så der er ikke mange. Så du trækker bare. Nå, der er med, og så bare resten. Ja, du tager dem bare ud, så finder du ud af det. Det er bare den styr, du tager med. Ja, du tager bare alt sammen. Altså, når jeg siger træner, så er det træner, som ikke er træner på. Ja. Bare så vidt. Ja, det er fint. Nå, nej, det er jo item og træner. De begge to hedder jo bare træner. Ja. Det er bare så vidt, hvis du står. Der skal være nogle mennesker på. Ja. Hvad var det for en kanal? Var det TikTok, eller var det YouTube? Nå, det er jo til YouTube. Det er Jasse Gaming. JZZE og så Gaming. 2 sekunder. ZZE og så Gaming. Bare i et. Jeg uploader ikke så tit. Jeg tænkte, fordi det er Gaming Week, så skal jeg bare lige filme lidt rundt og måske uploade det lige på YouTube. I lige måde. For satan. Charizard, og vi tager et bytte. En masse kort, plus 485 kroner. Ekstra trænerkort. Ja. Ingen for. God dag. Jo, tak. Goddag, Roy. Halløjsa. Hvor er kaffemaskinen henne? Ja, bare så længe. Okay. Næste gang tager vi med, faktisk. Det lyder som en god idé. Ja. Jeg er så træt. Du er træt? Men det er okay. Det var hyggeligt. Ja. Hvad så med jer? Stille og roligt. Stille og roligt. Vi har været hyggebar, ja. Vi har været alle 3 dage. Har I købt noget gode ting? Ja. Købt eller solgt? Købt. Du kan prøve at fortælle din historie. Jamen, altså, lad os da bare sige, det er mit første kartshow, og jeg har allerede ringet til banken og sagde, I må gerne lige låse mit kort op igen, tak. Så det er jo bare super fint. Er der noget med? Er der noget til at show? Og det ligger... alt, hvad jeg købte i går og i forgårs, det ligger i bilen nu. Så det her, det kunne være købt i dag. Okay. Det ligger i tasken her. Har du købt noget fra os? Ja, fra jer? Ja. Det gjorde du da i går, tror jeg. Jeg købte i går. Ja. Hvordan fik jeg det i går? Jeg tror, det var en Arcanine. Okay. Så du har støttet os lidt. Hvad for noget? Du har støttet os lidt. Ja. Tak. Men næste gang får du en gratis kaffe. Gratis kaffe, det lyder godt. Jeg får sådan en kaffemaskine. Ja. Men vi er tømt for kakao, faktisk. Så det er ikke så godt. Jeg købte Trigo Mate. Ja. Så den her er nok... Øj, den har været svær at finde, den her. Ja. Man kan sige, det tog mig 3 dage at finde den her. Så har alle 9 illustration guys. Jeg tror, vi har 3 af dem. Har I 3 af dem? Det tror jeg. Den er på japansk, eller? Den er mega. Jeg har kun set en, og det var på japansk. Og så bliver de solgt, tror jeg. Det er solgt hurtigt i hvert fald. Han har sagt til mig 3 år, når vi skal Ja, ellers. Så tog vi ITB, og den her Lost Origin ITB. Oj, okay. Hvad står de til i dag? Der stod det 1200. Okay. Og jeg sagde til dem, at er det Garmarket pris eller danske pris? Det er danske pris. Det er sådan den laveste danske pris. Lost Origin. Men så fik jeg dem den længere ned, fordi jeg havde nogle trailer import, så 950 kr. Så vi går en sådan en base ETB også med Solgaleo. Så det kommer til slut samme mulighed. Lost Origin skulle være lidt dyrere. Den er 130 euro på Garmarket. Ja. Okay. Og Sun and Moon. Sun and Moon. Solgaleo. Sun and Moon. Damn. Hvad har det givet for den? Der måtte jeg give 280 euro blev til. Det fik jeg med på i hvert fald. 280 euro. Det er fint også. Det er en god pris. Ja. Fedt. Så er der hængt til banken og til løskorten. Ja, det var så pinligt, at stå i kø til at skal have en flaske vand. Og så siger Kåre bare decline og siger, nå, det var ikke så godt.
ringer til banken og siger, hvad har I lavet med mit kort? Hvad har du lavet med dit kort? Ja, jeg har til noget kartshow. Hvad laver I? Nå, vi synes bare, det er sjovt, at der bliver hævet euro også. Ja, det er jo ikke kun danskere her, sjovt nok. Altså. I tror, det var for sjov? Nej, banken eller hvad? Ja. De har jo bare været bekymret for, om jeg er blevet hacket. Så siger de, har I lagt mærke til, at der er nogen, der går igen? Om der er en, der hedder Card Store, eller Pokémon, der går igen, eller nej, okay. Det er ikke så meget privatkontor og noget, der bliver snærret i privatheder, men altså... Så. Den er åben nu, og jeg har sikkert også hævet beløbet nu eller en eller andet. Så. Det er lidt pinligt. Det er sygt pinligt. Ja. Der står en masse folk bag mig og venter på, at jeg går videre jo. Altså. Har du kigget på den der... det er World's Monarchs? Ja, det er den nye TCG-agtige, så kan man trække alle de der Monarchs. Der er ret sjov faktisk. Nogle konger eller hvad? Så kan man trække en Trump. Barack Obama. Og jeg har trækket Christian den 10. Man har fået en Hitler. Man kan få en Hitler. Kan man det? Man kan få en ud af en Hitler. Det var en guld Hitler. Og de har solgt en Hitler faktisk på eBay, tror jeg, 250 euro. Det er jo faktisk ret pænt. Det bliver sindssygt. Det er meget filmet til Mario. Det er nok. Så man bliver lige derovre, så vi Flækker på. og vent og se på vores udtryk. Vi flækker rigtig. Det er nok. Lige før vi skal det. Følg med. Ja, det skulle lige før. Er det gode vi er? Vi snakker bare. Ja. Goddag.